Manchester United på tur i Tyrkiet hos Fenerbahce, et hjemmehold, der formentlig skal have point for en chance for at komme videre her i Europa League. Tabte jo altså 4-1 i Manchester, men de er bedre hjemme, Fenerbahce. Spørgsmålet om det er nok til at drille United? Jeg tror, det er nok til at drille United. De må have mere i sig, end de viste på Old Trafford, som siger, at der er en stor forskel på Fenerbahce, når det er i Istanbul eller i hvilket som helst andet sted, at de skal spille. Og derfor så tror jeg også, at de får point ud af det her. Så et kryds, synes jeg, ser fornuftigt ud. United vil også kunne leve med uafgjort. De har trods alt 2 point ned til Fenerbahce. Så det vil være mit bud. Slå trods alt fejl over det 1-0 hjemme. Det er jo det, de gjorde. Det noterede mig også, at de var vandt deres første hjemmekamp her i ligaen. Så United, de er altså sådan lidt en størrelse, der er svært at blive klog på. Nu vandt i den her Liga-Cup-kamp mod Manchester City. De vinder klart over Fenerbahce, men så har vi set nogle andre forfærdelige resultater hjemme i Premier League. Og det her er formentlig ikke første prioritet, hvor mod Fenerbahce, de skal altså på tavlen. Jeg tror så gengæld, vi får en kamp, hvor begge hold godt kan komme på tavlen, for jeg synes altså også, der har været lidt sprækker i Fenerbahces defensiv. Så lad os nu se, om ikke der kommer et par af de offensive store stjerner med for Manchester United. Begge hold scorer, men det passer mig fint, hvis det bliver et mål, eller et mål hjemmesejr eller uafgjort. Fenerbahce altså mod Man United.